af Rasmus Gade Østergaard og Lise Schwellberg Frydendal. 12.000 danskere får hvert år en blodprop i hjernen. Nogle gange føler den ramte sig ikke særligt syg, men det er uhyre vigtigt at søge hjælp, for jo længere tid der går, jo større er risikoen for livsvarige mænd. Folk reagerer desværre ofte ikke, før det er for sent, siger sygeplejerske Rene Hoffmann. Hun står bag et nyt studie om folks kendskab til blodpropper i hjernen. Det viser, at kun få kan genkende symptomerne. Læs også, Freddy følte sig helt rask, da han pludselig faldt af cyklen. Alt for få ved, at de har fået en blodprop i hjernen. Det, vi har brug for, er, at folk og deres pårørende selv reagerer. Vi har en stor bøn til, at folk ringer 112 det samme, siger sygeplejerske Rena Hoffmann fra Hospitalsenhed Vest. Behandlingen består af, at blodproppen bliver opløst eller fjernet, så der igen kommer gang i blodgennemstrømningen til de ramte områder i hjernen. Behandlingen kaldes også trombolysebehandling eller trombektomi. Jo hurtigere det sker, jo flere hjerneceller vil kunne overleve, og dermed får patienten færre mulige mænd. Behandlingen skal i gang inden for 4,5 timer, fra symptomerne er opstået. Den største udfordring for os er, at rigtig mange patienter reagerer for sent eller slet ikke på de symptomer, de har, forklarer Rena Hoffmann. Derfor får du blodprop eller blødning i hjernen, forhøjet blodtryk, rygning, diabetes. Det er de tre største årsager til blodprop eller blødning i hjernen. Flere faktorer gør det også udsat. Forhøjet blodtryk, rygning, diabetes, forbipasserende blodprop, hjerteflimmer, søvnapnø, medfødt hul i hjertet, p-piller og hormontilskud og kammestandelser. Kilde, hjernesagen.dk.